alle sammen, og velkommen til denne her video. I dag skal vi spille et spil, hvor man skal være vanvittig. Og Mikas, hvor er Mikas? Hej, det er mig. Og jeg tror, han kommer lige om lidt. Hvor er han? Der er han. Hej. Hej, jeg spawnede lige i den der bil igen. Skal vi køre? Okay. Og vise vores fans den sindssygt flotte vej, og der er landminer. Jeg døde landminerne 1000 gange. Ja, det er også. Og Der Mikas, sprang en lige bag mig. han er mega god til at lave det her hop. Det kan jeg bare ikke. Så vi skal lige vente på ham. Okay, det skal 5 bare lige. timer senere. Kom nu. Han... Hej. Ja, Jeg døde. hvis I synes, at det var sjovt, så smid nogle drine-emojis nede i kommentaren. Og jeg vil bare sige, husk like. Like og subscribe. Og abonner. Subscribe er det samme som like. Men nej. Abonner. Ja. Og nu skal vi lave et sindssygt hop, som man virkelig dør af i virkeligheden. Nemlig. Og det der, det er ikke et spil, man skal lave i virkeligheden. Nej. Det er alt for farligt. Ja, Det er man er nok død, 100%. hvis man gør det. Ja. Og så og hvis I gerne vil have, at vi laver nogle flere videoer med Mikas, så skriv det i kommentaren. Og nu skal jeg dø. Skal jeg dø? Okay, det var da stærkt på. Og nu... Godt. Jeg skal lige levere nu. Og jeg skal lige se, hvad der sker, når man kører over en landmine. Se, det var det, der skete. Med mig. Ja. Jeg er sindssygt dårlig til det her. Og ja. Lige om lidt kan jeg fortælle, jeg kører på motorcykel sammen med Erik. Og det var nok. Var det dig, der sprang i luften? Nej, jeg er ikke sprunget i luften igen. Okay. Mikas, du skal bare have tilløb med bilen, og så klarer du det. Ja, det gør jeg også, men det gider jeg ikke selv, det siger. Du skal bare smække speederen i. Hive i bremserne. Men kan man hive i bremserne, far? Det ved jeg ikke, om man kan. Det tror jeg ikke, man kan. Nej, det tror jeg. Jeg klarede den. Godt, Mikas. Jeg har røget videre Det er godt. Jeg til venter spændt. finaleomgående. Ja. Er det Mikas sind der? Kan du se min bil? Okay, det der er ikke mig. Jeg kører ikke på motorcykel. Jeg har ikke fået den endnu. Ah. Jeg kører den der lille bil. Jeg kom ned af det der kæmpe hop lige nu. Nej. Yes. Jeg klarede det. Og jeg gør bare lige hurtigt nu. Så for min bil var ikke så pæn. Men nu er den pænere. Og vi skal op og rampen. Hvis I gerne vil have, at vi laver spil, hvor man skal være crazy target, så skriv det også ned i kommentaren. Okay. Og hvor er du? No. Det er mig. Hej. derovre. Bare kør ned i døden. Crazy target. Nej, jeg dør. Jeg døde. Hvis I synes, at det var sjovt. Nej. Snakker du om? Yes.
Jeg er ikke begyndt at snakke om. Hvis I synes, at det var sjovt, da Mikas faldt ned og døde, så smid gerne en kommentar med det. Og så skriv, hvad jeres livret er. Hvorfor? Fordi det skal I. Så laver vi en video med at spise alle jeres livretter. Nej. Jeg så også, at spise det foran computeren. Ja. Okay. Tilløb. Bare mindst. 10 af jeres. Man kan have mange forskellige livretter, så skriv gerne de alle. Ja, flot. Skriv, hvad jeres livretter er. Ja, det er det. Okay, hvad er det? Det er dig? Ja, der døde jeg. Ja. Der klart jeg nogen. Det der hop. Hvad går det der spil ud på, drenge? Man skal køre galt, men så prøv at overleve at køre ned i en vanvittig kløft. Mikas, jeg kommer. Du må ikke høre mig. Forstår Hvor? Du klarer det. Men jeg bakker. Bakke? Altså, det var rigtig sjovt at bakke. Ja, bare inde i mig. Og hvis man går på gammelskolen, så giv et kæmpe stort like. Bare lige... Okay, det var ikke mig, der blev. Ready to go? The cookies? Ja. Hvis de er hærdet. Der kommer... Hvem der... Kan du se min bil? Ja, øjeblik. Må jeg køre? Vi ses. Nu kører jeg. Jeg Det er kører spillet også. så rigtig sjovt. Jeg kan finde det på Roblox. Ja, Vi ved ikke, hvad det hedder sådan endnu. nej. Men det kan I få at vide i en af de andre videoer, håber jeg. Ja, og hvis I kan lide denne video, så Smid et like. smid et like og subscribe. Det vil jeg sætte mega stor pris på. Det vil jeg også. Ja, det vil vi sætte mega stor pris på. Og her døde jeg sidst. Og Mikas, hvor er det? Okay, du er der. Og nu skal jeg lige klare spillet. Det skal jeg også. Mikas, tror du kommer til at klare spillet? Ja, det var... Jeg døde. Skal vi ikke... Er det nu, vi kører på motorcykel sammen, eller hvad? Ja. Okay. Cookies. Hvor? Jeg laver lige en film, så det er det faktisk. Så er det. Ja. Jeg smager cookies nu. Det er chokolade cookies. De står rimelig gode. Det er godt. Vi kører på motorcykel sammen. Yes. Ja. Wow. Au. Hvor? Der kommer... Nå, det var den nem nok. Det var ikke engang min mening. Skal jeg køre rundt i min bil? Hvad fanden mener du med, at jeg skal dø sådan der? Hvor er den her? Ja, der. Okay. Og skriv,
hvem jeres yndlings YouTuber er. Og jeg vil bare lige sige noget. Wee! Hvad var det? Ja. Hvis jeg spillede det, jeg spillede før, så husk at like videoen. Det er rigtig vigtigt, jeg siger. Bare like uanset hvad. Ja. Vi vil sikkert fortælle det hele, ligesom hvad jeg gør. Hvad jeg fortælle, hvorfor man skal gøre. Er det her, hvor du døde mange gange? Nej, kun en gang. Kommer derned lige om lidt. Okay. Jeg er på vej derned, jeg døde lige. Så. Okay, ude kan det. Okay, fyr en max af. Jeg lever stadig. Tak. Og når næste gang, når jeg dør, så skal jeg gøre noget. Så gør jeg sådan noget. Og det er godt. Så kører jeg op ad bakken. Jeg kører op ad bakken på et tidspunkt. Så først så døde jeg. Du kører bare videre, tænker jeg. Ja, jeg får en bil mere. Den så en himmel flot. Og jeg skulle køre op ad bakken lige når der. Jeg når og næst kører op ad bakken. Hopper ud. Ej, hvorfor hopper jeg ud? Tre minutter, ikke også? Ja. Så jeg kører lige rundt her. Og så gør jeg sådan her. Og nu kører jeg op bakken. Bare for sjov. Lige ned til missilet, du. Der har du spillet, eller hvad? Ej, okay, jeg kører bare videre ned. Det er den værste del. Hvorfor? Fordi der er bomber. I er gået væk fra landminerne og sagt hej til de store miner. Nemlig. Har Som om de små kan man overleve. Men de her dør man af. Men det er også de små nogle gange. Landminerne dør man. Men man kan godt What? Hvorfor der er laser ved den der hop? Hvor? Det var den anden gang. Jeg tager lige bilen igen. Der er bare noget galt med en bil. Nej, jeg dør. Vi skal til at runde af, ellers så bliver den for lang. Okay. Det gør jeg så. Nej. Erik, skal vi ikke mødes op der, hvor det var, vi startede? Men jeg sørger lige for, at dør. Nej. I skal se at stoppe videoen, så Jeg skal I har- sige farvel. Ja.
farvel, og vi ses i næste video. Hej hej.